Her midt på Plaza Rey Juan Carlos, en af Barcelonas flotte pladser, er man ved at afsløre en skulptur. Det, der ved første øjekast ser ud som en normal kunstfanisering, er i virkeligheden blot en lille del af det, der sidenhen er blevet kaldt for Europas største kunsthappening. I 11 europæiske lande er der de sidste 77 timer sat 19 lignende skulpturer op. Europas storbyer invaderet af tons tunge betonsvin i menneskeklæder. Indtil nu har kunstneren bag happeningen Min Indre Svinehund holdt sin identitet hemmelig ud fra ønsket om at lade statuerne tale for sig selv. Alle breve og pressemeddelelser har været underskrevet med pseudonymet Cogito, hvad der betyder, jeg tænker på latin. Nu her i Barcelona står han frem. Han hedder Jens Galschiøt Christoffersen. Han er billedhugger og i Danmark kendt for en lang række udstillinger og happenings. Den mere kulørte del af pressen har værdisat ham i forhold til, at han har leveret en skulptur til den danske dronning. Andre værdsætter ham for at være et menneske, der tør tænke højt og evner at sætte handling bag sine ord. Dengang jeg lavede Svinehunden, der drukte der 2 eller 3 mennesker nede i Middelhavet om ugen. Og det synes jeg dengang var rædselsfuldt meget. Ikke? Nu drukker der 1.800 i Middelhavet om måneden, eller om året. Ikke? Så det viser noget om, hvor meget den her konflikt faktisk accelererede. Og lige nu gider vi ikke engang samle dem op. Hvis der kommer en flygtningebåd og prøver at præge en fiskekutter, så bliver de ikke samlet op, fordi fiskekutteren bliver anklaget for menneskesmugling, hvis de tager dem op. Så der er sådan en hel masse parameter fra den gang, kan man sige, som er kommet op i nutiden. Men jeg gjorde det for at sige, at vi risikerer at blive forrådet på vores sjæl, hvis vi ikke hjælper den tredje verden med at udvikle sig på den ene eller anden måde. Og det var ud fra nogle teorier og hvordan Berlinmuren udviklede sig. I starten med Berlinmuren, rydde man bare et stykke rundt på Berlinmuren, men folk tog stiger og kravlede over. Det hjalp først rigtigt, da Honecker gav ordren om at skyde folk. Så var der ingen, der kom over. Og det er den glidebane, vi er ude i som europæere. Hvis vi vil hindre mennesker i at komme over en grænse, vil vi blive nødt til at skyde dem. Lige i øjeblikket drukner vi dem i princippet, kan man sige. Men det vil formentlig blive værre. Og det mener jeg på længere sigt vil ødelægge hele den europæiske identitet. Derfor stiller Svinehunden op. Svinehunden handler om, kan man sige, det der er grådet i mennesket, det der er afstumpet i mennesket, dyret i mennesket. Svinehund er der, hvor det kun er mig hele tiden. Der er en grund til, at den hedder Min Indre Svinehund. Jeg har også en. Ja, du også. Og det er der, hvor det kun er mig hele tiden. Det er alle de gange, hvor vi i løbet af dagen tager beslutningen om, det tager jeg til mig selv. Jeg tager det største stykke til mig selv hver gang. Ikke? De andre de kan lige få smulerne. Og det er helt. Det er i virkeligheden den indre svinehund, sådan de små, der kommer frem. Ikke? Den kan vokse utroligt stor. Men hele tiden er det altid noget med, at det er mig, og det er mig, og det er mig, og alle de andre er princippet ligegyldige. Det er, det er den umenneskelige del af mennesket. Ich finde das ganz richtig, dass sie das gemacht haben, weil die Städte von Europa verdienen sowas.
schmutziger Charakter, ja, das sollte es darstellen, das ist vielleicht der Inhalt, ja, aber ja, warum das es hier steht? Ah, oh, ja, das weiß ich nicht. Dette må være en måte å markere en utvikling på, en sørgelig utvikling for mennesket. Det store problemet lige nu er, at der kommer miljøet oveni. Altså hele diskussionen omkring klimaforandringer regner man med, at de næste 40 år vil producere 200 millioner nye flygtninge. Altså nye oven dem, der er i forvejen her. En kortlig udregning er, at Danmarks andel af de 200 millioner er cirka 1 million, hvis man sådan skulle regne ud. Ikke? Så der er stadigvæk nogle kolossale problemer. Jeg vil sige, at svinehunden burde stadigvæk have en voldsomt stor plads i de fleste menneskers bevidsthed om, at det er der, vi risikerer at ende. Svinehunden er en mærkelig profeti, fordi jeg håber på, at jeg har taget fejl jo i virkeligheden. Jeg tror, de fleste mennesker, når de er kommet med en eller anden profeti, eller andet, så siger, at det kunne være fint, at jeg havde ret. Men jeg har faktisk mest lyst til at have taget fejl. Men lige nu er der ikke noget, der tyder på, at jeg har taget fejl. Det går til gengæld langsommere, end jeg havde, frygtet. Tirsdag den 9. november 1993. En skulptur bliver sat foran rådhuset i Odense. Min indre svinehund er en gave til byen fra nogen på det tidspunkt anonyme givere. Andre udgaver af svinehunden er dagen forinden blevet sat i Stockholm, Paris, Berlin, Barcelona og andre europæiske storbyer, som led i en happening, der vil sætte fokus på den stigende intolerance og forråelse i Europa. Jeg kan vel sige, at min generation har sejret sig selv ihjel. Det er virkelig lykkedes os at få nedbrudt moralen og anstændigheden rundt omkring. Jeg tror ikke, det var det, vi ville, nogle af os, men et eller andet sted er det måske i hvert fald det, der er sket, at verden er blevet langt mere rå, der er langt mere flere ting, man kan tillade sig at gøre og mene og omkring andre mennesker. Hvad jeg nu siger, at kan man sige lidt det modsatte, var arbejde på ikke at få en borgerlig moral op at stå, men i hvert fald få en anstændig behandling af andre mennesker op at stå i forhold til hvad man kan og hvad man kan tillade sig som mennesker over for hinanden. En gang så kunne man vel sætte lighedstegn mellem min indre svinehund og de tendenser, der er i Dansk Folkeparti, men så enkelt er det vel ikke i dag. Så enkelt har det faktisk aldrig været. Min indre svinehund handler faktisk om en forførelse. Min indre svinehund er det, der fik tyskerne til at lige pludselig udvikle sig i fascistisk retning. Det, der får en til at kaste en sten ind af vinduet hos den jødiske boghandler, der egentlig altid har været sød mod en, når man gik på vej i skole og givet en et eller andet stykke slik, hvis man har købt et eller andet. Lige pludselig så synes man, han er vederstyggelig. Lige pludselig er der et eller andet galt med den måde, han er, fordi han er jøde. Og så kaster man stenen ind og slæver hele hans familie til Dachau og slår dem ihjel. Det er, at den indre svinehund forhindrer ligesom en i at se virkeligheden. Den indre svinehund, i stedet for at se en jødisk sød boghandler, så ser man et dæmon. Ligesom den indre svinehund, kan man sige, måske nu her, i stedet for at se en forholdsvis sød, forholdsvis uskyldig grønhandler fra Tyrkiet, så ser man en potentiel terrorist, der er i gang med at lægge snedige planer om at bombe hele verden, eller ødelægge hele vores land, eller noget lignende. Og det kan man sige, det er begyndelsen på den indre svinehund. Og det har ikke kun noget med racisme at gøre. Det kan lige så godt, det behøver ikke at være racisme. Det kan lige så godt være et almindeligt uroligt. I Jugoslavien var det jo ikke racisme. Der var det jo folk, der havde kendt hinanden. Der var det de rødhårede mod de hvidhårede, han havde sagt. Eller det kunne også være svenskerne, der gik ud over. Det behøver ikke være sådan den traditionelle racisme. Det handler om, det er bare en afstumpethed, der udvikler sig i folk. For lige under vores, kan man sige, vores civilisationsmæssige sted, der ligger der en abehjerne langt hen ad vejen, som tager over i den her slags situation. Så den indre svine er måske symbolet på abehjernen, der lige pludselig tager over. Og om det er Dansk Folkeparti, det har man faktisk ikke noget belæg for. På hver skulptur er der sat en inskription, der på pågældende lands sprog fortæller, hvad en indre svinehund er. En varedeklaration, der læses med stor interesse. Art. Dyr med de laveste instinkter. Tilholdssted. I dig og mig, det vil sige i hvert eneste individ, er homo sapiens. Vækstbetingelser.
vokser sig stor, når mennesker udsættes for vold, fornedrelse og respektløs behandling. Adfærd angriber menneskets etiske værdigrundlag, så racisme, fremmedhed og intolerance får overtaget. Udbredelse kan fuldstændig tage magten i det enkelte menneske, i sociale grupper og i ekstreme tilfælde over hele befolkningen. Må ikke fodres. Befolkningen simpelthen flytter sig. Der er mange, der forestiller sig, at det er de politiske partier, der flytter befolkningen. Men det er det ikke. Det er befolkningen, der flytter de politiske partier her. Så når det her sker, så er det fordi, at der i befolkningen er kommet en... Vi er alle sammen rykket os hele vejen. Vi er rykket os stille og roligt. Der er kommet en holdning til det her. Nå, jamen, vi kan jo ikke redde hele verden, og det er der jo ikke noget at gøre ved, og vi kan jo ikke gøre noget ved det. Vi har også vores egen penge at tage hensyn til. Selvom der, det er det mindst komiske, eller tragiske måske, det er, at der i den periode fra 1993 og til nu, er sket en forhøjelse af, hvad hedder det, vores disponibel indkomst på 50% eller sådan noget. Det er rigtig meget mere, vi bliver rigere. Men vi synes alligevel, vi får fattige til at hjælpe de fattige her. Og sådan vil det jo så også være om 20 år formentlig. Så man kan sige, at svinehunden er rykket tættere på magten, stille og roligt. Den bor nu også langt inde i statsministeriet og andre steder. Og det er måske det er den sørgelige del af det her. Hvad tror du, den forestiller? Det står der jo. Den indre svinehund. Det er dig og mig. Hvad er en indre svinehund? Det er ligegyldigt, hvor gode vi tror, vi er. Så er vi små racister alligevel. Også i det små. Jeg havde håbet på, at den bevidsthed om, hvad der sker, når man begynder at skille befolkninger ud mod hinanden, man begynder at skille de fattige ud for de rige, når man begynder at skille, hvad hedder det, indvandrere ud for danskere, for eksempel, man begynder at skille folk op i kristne og muslimer osv., så de der kategoriseringer, altså medfører det også nogle kolossale stabiliseringer rundt omkring internt i landene, og næsten en form for, jeg tror, Magnus Enzensberger og sindssygt kan det molekylære borgerkrig, men der er sådan nogle dem og os konstruktioner her. Og når man er nået dertil, så det er enormt vanskeligt at lappe sammen. Det er enormt vanskeligt at lave brobygning over de her ting. Jeg havde håbet på, at vi havde valgt. På det tidspunkt sagde jeg, at vi som mennesker, vi som art havde menneskeart havde et valg, som rige mennesker, der vi er rige alle sammen heroppe her, ikke? Det var, at vi kunne vælge at dele. Vi kunne vælge at tage måske, lad os bare sige, vi skulle tage 10-15% af vores rigdom og dele med den tredje verden og prøve at udvikle Afrika, så vi på den måde kunne få en nogenlunde balance. Der er ingen, der flygter. Alle flygter på grund af nød og elendighed. Det er derfor, de flygter. Så hvis der ikke er nød og elendighed, så bliver man der, hvor man er. Og det her, jeg mener, vi har det valg. Enten så deler vi, ellers så bliver vi svinehunden for at bevare vores egen penge. Jamen, altså, det handler om penge, det her. Det handler om grådighed.